Vi skal nu installere et lille bitte program i din browser, som kan blokere for cookies. Altså fra at andre sites, reklamer og reklamevirksomheder og sådan noget, kan følge dig rundt fra site til site, eller Facebook kan følge dig rundt fra site til site. Du vælger hvilken browser du vil installere det i. Lad os prøve at tage en Safari. Og åbner Safari. Der går op her og skriver Disconnect Me. Det er et produkt, det er en hjemmeside, der har rigtig mange gode produkter til at beskytte dig selv. Men nu starter vi lige med, at det skal være private browsing, så vi går ind i deres produkt hernede i bunden. Skal jeg lige have fat i den. Private browsing. Åbner den og siger Get Disconnect. Den går så i gang med at downloade her ved hjørnet. Det går lynhurtigt. Den ligger nu herinde. Den åbner du og siger Install. Så siger de tak, fordi du har installeret den her. Du kan faktisk få den gratis, men vi vil meget gerne, at du betaler lidt for det. Vi lever af det. De tracker dig jo ikke, så hvis du vil betale lidt for det, vil det være rigtig, rigtig godt. Nu kan du se, der er et D heroppe. Det vil sige, at nu er den installeret simpelthen i en browser. Så lad os prøve at gå ind på et website og se, hvordan det fungerer. Bam, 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 bam. I kan se heroppe, hvad der sker heroppe. 26 trackers har den blokeret for inde på Ekstrabladets hjemmeside. En Facebook, ikke nogen Google+, en Twitter. Altså sociale sites, ikke? Social media, og så er der 23 advertising sites, den er blokeret for. Og sådan arbejder den, sådan, hvis du går ind på en anden artikel her, så kan du se, der er 21. Du kan så også sige, okay, Facebook må egentlig gerne følge mig rundt for alle sites, for jeg elsker at få personaliserede reklamer, så kan du simpelthen slå det fra heroppe. Så det er meget super nemt og let. God fornøjelse.